Rygsæk til Jan Bartram, der efter sæsonen skal rejse jorden rundt. Jan Bartram spillede i aften sin afskedskamp for AGF på Aarhus Stadion, hvor han har spillet utrolig mange flotte kampe. Det er klart, det er temmelig vemodigt at spille sin sidste kamp på Aarhus Stadion. Jeg har haft utrolig mange gode oplevelser her. Og specielt i foråret, som du siger, har vi spillet meget, meget flot fodbold. Men der var ikke meget flot fodbold i AGF og Jan Bartram i første halvleg. Vi har AGF's Jan Bartram med nummer 15, men skuddet langt over Vejles mål. Lad os med det samme tage første halvlegs eneste højdepunkt. Jan Bartram afløber fra baglinjen. Erik Madsen forsøger sig, men Peter Kær redder i to forsøg. Flemming Poulsen og 6.300 andre tilskuere keder sig bragt i en meget trist første halvleg. Anden halvleg, hjørnespark Jan Bartram. Og mål til AGF? Nej, Bartrams hjørnespark var ud over baglinjen. Kedelig afsked for Jan Bartram, og hele taget en utrolig kedelig kamp. Anden halvleg blev dårligere end den første. Lad os tage det eneste lyspunkt. Med nummer 11 her, Vejles Carsten Pedersen. Johnny Mølby får chancen, men flot refleksredning af Troels Rasmussen, og kampen ender uafgjort 0-0. Og med sådan en gang resultatfodbold, som vi så her i 2x45 minutter, er man så glad for, at man skal ud og rejse jorden rundt? Ja, det kan man godt sige. Det er selvfølgelig endnu sværere, hvis man spiller rigtig godt fodbold, og også som selv spiller en god gang fodbold, ikke? Og det hele det bare kører, så er det jo klart, at det bliver endnu sværere at sige farvel. Men jeg har været indstillet på det her i et års tid nu, så det, jeg har indstillet mig på at skulle rejse under andre omstændigheder. 1. januar 92 har vi Jan Bartram her i AGF igen. Jeg tvivler på. Jeg tager en dag i gang med at rejse, så må jeg så se, om jeg overhovedet har lyst til at vende tilbage til fodbold. I så fald, om jeg har mulighed for det. Jeg har stor korpus, så jeg tvivler på, at jeg kan bringe mig selv tilbage til den kondition, den form, som man kræver til Superliga-fodbold. Men lad os se.